op og delete, eller hvad gør du det? Fuldstændig. Marker det, det ligner. Skal lige have, så lige min snuden på, så lige se, hvor vi er henne alligevel. Sådan der. Så er det faktisk sådan, når man laver musik, så kommer man tit, så har man en idé om, at man bare skal fylde på, så bliver det federe. Det er ligesom med alt muligt andet i livet. Så sådan er det bare ikke altid. Altså en leverpostejmad, den er god med agurk. Den er ikke god med agurk, remoulade og makrelsalat. Altså selvom det er mange gode ting, men lige blandet sammen, der er det ikke altid lige så godt. Nogle synes det er godt selvfølgelig. Se, så kommer det, at man går om her igen i det her view, så kigger man lige en gang på klippet der, og så siger man command D.